Nej. Og det kan du. Ja. Det har jeg ikke. Ja, det er bare den her, den er ny, og det er vores del. Ja. Og det er, vi laver videoer hele tiden, og det er en fast del af min stund. Ja, meget godt. Det handler om, at du ikke laver en del. Præcis, men nej. Ja. Og vi kan også godt eller hvis det er i spiser, eller ja. Nej, men en dreng, så kan det også være piger. Godt, okay. Men det er ikke, du skal være romantisk, ja. Så det skal være en, der rigtig godt kan lide. Så man skal fx ikke gå ud og spise et eksempel på et bar. Nej, ja. Til bar er der, men nej, man kan ikke sige det, for det er romantisk. Ja. Ja. Så, men, altså man kan selvfølgelig også gerne lide kraftledere. Så når jeg kigger på, så er man næsten smart med personen. Så det er lidt, ja, at vi kan gøre. Altså, vi skal gå til indgangen, vi skal starte med et spørgsmål. Altså, vi er på hver dag. Så det er vi kan spørge eller andet. Men vi svarer på det her spørgsmål, vi kan ikke bare stille indgang, hvis vi svarer det. Vi skal svare det samme. Og for resten, det er sådan. Ja, ej, okay. På første date, så er det, man ikke tykker, man ikke har at man virkelig tykker. Ja. Fordi det vil være lidt svært, og så er man skidt til første date. Og det er det. Men ja, de svarer meget gerne på kærlighedsspørgsmål. Og især også i her piger, hvis jeg vil drenge og drenge, I må meget gerne stå og se det meget virkelig. Så hvis jeg har problemer med for eksempel, at en dreng har slået op med, og I vil gerne komme tilbage, godt? Så for eksempel godt starte med et spørgsmål, så der bare vil sige videre på det. For jeg har prøvet det 5 gange. Men vi starter på personlige spørgsmål. Ja. Og så nu har vi fået en spørgsmål. En sød kanin, ja. Ja. Fordi at, ja, altså for eksempel, nu spurgte for eksempel om, hvad skal jeg gøre her i stedet? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, fordi at min kæreste bliver stået op med mig. Og det har jeg bare haft, det er lige klar, og det har jeg. Ja. Og så har jeg spurgt hende, på den nummer, man skal spørge, og så skrev jeg, for eksempel, at man skal. Kom i, det er meget nemt at skrive. Jeg skriver det gerne uden bare. Og I må meget gerne kommentere dernede. Og I må også gerne meget gerne abonnere. Og I må høre, hvornår vi laver video. Ja. Og I må også synes, hvad der er så fint, at vi skal blive med at ikke kan. Der tabte det mobil. Det var ellers for uvildt. Vi er rigtig gode. Og forresten, mig og hende der, det bedste, det er ikke det, der skiller sig, okay? Så get over it, boy. Eller ikke en dreng. Nej, det var kun 2 gange det. Nu er det en dreng, der spørger om hvad vi er hjemme. Så må jeg lige samle lidt, for jeg har ikke tid til, jeg gerne vil. Godt, piger, vi skal lige til noget. Der var inde på sådan en hjemmeside, ikke også? Drenge, de vil have en fucking pudersmuk, puderdukke, hvor at foundation-noget er så stort her, hvad? Så I kan godt droppe det der pis. Foundation skal godt være sådan her, du får ansigtet, man. Drenge vil tage en natural pige. Du må gerne have det snart. Det er natural pige, ellers så skal hun have mascara, eyeliner og lipgloss. Og jeg skal ikke overdrive med sådan et lag foundation, sådan et lag mascara, så et lag eyeliner og bare sådan et lag læb. Det er sådan en lag. Ja. Og så øjenskygge. Så skal jeg sådan her. Fordi jeg har øjenskygge. Det er faktisk det, jeg er med. Ej, hvorfor har jeg ikke skærme i øjnene?
man kan godt nej, nå, men i hvert fald. Hvis vi spørger til noget privat, så kan jeg ikke skrive bare ind i bare. Nu kan vi sige for eksempel 3 ting om os. Vi bor på Amager. Jeg skal måske meget have vores venner. Og venner, jeg skal starte til Viborg, for eksempel, godt? Jeg skal starte til Viborg og jobstart. Og jeg synes, det er faktisk jobstart. Men det der, som jeg og vi skal måske også starte til Viborg. Men jeg bliver også starte til Viborg, og være stolt af det, ja? Og det er noget problem, det er relevant. Vi skal stemme op. Ja, og hvis jeg kæreste sover, så vil jeg komme til os, så skal jeg få et bedre sted. Jeg kan sige, hvad der er galt med, at du prøver at sige noget til en dreng eller pige, som jeg kæreste sover. Og det nytter ikke noget at blive selvmord, fordi at man har kæreste sover, man har det dårligt og alt muligt. Prøv at leve dit liv fuldt ud. Du bliver født én gang. Lev det også derfra. Lev dit liv fuldt ud. Altså, okay, der er nogen, der tror på, at man bliver genfødt. Men lev dit liv fuldt ud og følg dit hjerte. Det er de sidder egentlig faktisk lige sidder i midten. Ja. Ikke over i midten. Ikke lige her, vel? Ikke i venstre side. Og det er meget skønt at se. Jeg elsker at løse problemer. Så bare kom til os. Og ikke godt. Men det kan være, så ses med jer. I kan se anden del om lidt. Bye!